Hallo, det er Kompkinær, og i dag spiller vi årets æggejagt. 2018 æggejagten til Roblox, og jeg håber, at jeg stadig ved, min og for min, den er rigtig, rigtig god. Det var meningen, at jeg ville have livestream med det spil, men det simpelthen er syg lige for tiden. Jeg var nødt til at tage ham til dyrehospitalet i dag. Han har det godt, og han skal nok få det bedre og sådan noget, men jeg havde bare ikke overskud til at livestream, så jeg besluttede for, at vi optog det i stedet for. Det er fedt at livestreame, fordi det er et langt spil, der er 45 æg at finde, og det vil tage rimelig lang tid. Men i dag, der spiller vi altså første del af æggejagten. Og vi klarer første område, det er rigtig, rigtig fedt. Hvis I godt kunne tænke jer at spille det, så er der selvfølgelig links og alt sådan noget lige nede i beskrivelsen. Men prøv at tjekke det ud, dudes. Det er mega fedt. Er overhovedet Roblox, det her? Jamen, goddag til dig også. Og ja, tak for din velkomst til Grand Library. Hey, dudes, der er kommet og velkommen til Odds Æggejagt i Roblox. Det ser vanvittigt ud, at det her Roblox-spil bliver helt forvirret. Du må være min nye assistent. Kom herover og præsentér dig selv. Okay. Det vil jeg rigtig gerne. Hvordan gør det? Jeg kommer her og præsenterer mig selv nu. Hey! Jeg hopper her. Prøv at se, hvor glad jeg er. Jeg er hans nye assistent på det store bibliotek i Roblox. Prøv at se det her sted. Det er mega fedt. Lad os snakke med ham her. Hey, okay, jeg står for tæt på nu. Jeg føler lidt, at jeg invaderer din intimsfære. Og halløjsovs, du må være Comkeen Official, eller bare Comkeen, som de kalder om ude i byen. Det er rigtig dejligt at møde dig. Jamen lige måde. Mit navn er Charles Booker. Du kan bare kalde mig for Booker. Okay, vi kalder dig Booker eller Charles. Jeg bestemmer selv. Jeg er scribe for omelet. Okay. Ordren er magiske æg. Okay. Og mærkelige dimser. Okay, fedt, mand. Det er min opgave at studere mystiske æg, som er kommet herind for nylig. Vil du gerne se et? Det vil jeg helt vildt gerne. Vis mig et æg. En af vores samarbejdspartnere fandt det her æg på et bjerg i Sibloxia. Det er et stort sort æg. Det er et stort hul. Min ravn her, Eymor og jeg har prøvet at finde ud af, hvor og hvornår det kom fra. Det er meget gammelt. Måske kommer det helt fra før universet fandtes. Det lyder mærkeligt. Vi ved ikke meget om de her oldtidsæg, men vi har noget papir, hvor der står noget på. Kunne du lige hente det til mig engang? Den kan jeg godt. Hvor er det henne? Jeg er jo din nye assistent. Selvfølgelig er den nede i kælderen. Okay. Den er på hylden lige midten. Den er støvet og gammel, men du kan ikke undgå at se den. Fedt med dig. Jeg havde faktisk kastet den her. Ja, vi gjorde det. Vi fandt et Inkwell æg. Der er 45 æg at finde, og der er nogle hatte, vi kan få, som man kun kan få, hvis man spiller og spiller lige nu, mens det er påske. Det er endnu et af de her eventspillere. Jeg havde egentlig tænkt mig, at vi skulle streame det, men så var der desværre det, at Simba blev syg. Og lige nu, mens jeg optager det her, faktisk, så er han til dyrlægen indlagt, og videoen, så jeg har slet ikke lyst til sådan at streame, fordi jeg savner Simba. Det er lidt synd. Men han bliver okay, siger dyrlægen, tror vi. Det er ikke billigt at få en kat til dyrlægen på en helligdag, skulle jeg lige hilse at sige, men jeg skulle gerne få ham hjem i morgen, og i morgen, det er så gerne, måske allerede i dag, hvor den her video kommer, eller I kan følge med ind på Snapchat, fordi inde på Snapchat, der står der alt, hvor der sker med Simba lige for tiden. Sådan er get school. Hvis ikke du følger mig på Snapchat, Følg mig lige på Snapchat. Det er ikke godt, det der. Eymor, vi skal sørge for ravn. Der må ikke ske noget med ravnen. Jeg sagde, der ikke måtte ske noget med ravnen. Fedt, mander. Yes, se nu der. Ravnen åd ægget, og nu er den stor. Okay, det. Vi lader ravnen være. Den ser ond ud nu. Ravnen ser ond ud nu. Hey, ravnemand. Må jeg? Okay. Det kan vi ikke. Det ser fedt ud. Det er fedt, det der. Vi kan ikke komme derud. Okay, hvad skal vi så? Vi kan gå den her vej. Så er vi hernede. Space. Hvad står der her? Man skal klikke på den. Okay, der klikker på den. Tap the jump button. Tries to do a double jump. Vi kan lave et double hop. Se det. Så er det mig. Okay, hold shift nede. Wow. Okay. Så hold shift kan vi lave sådan et rullefald. Forlæns rullefald og double jump kan vi lave sådan en hop på. Det er rimelig sejt. Hvad kan vi gøre her? Jump up against the wall, slide along it and press the jump button to a wall jump. Det lyder mega fedt. Det har vi aldrig prøvet i et Roblox-spil, det her. Kan vi blive ved med det? Det er fedt. Det er genialt, det her jo. Space. Perform double jump, then press roll button to make your way over. Okay. Det kan vi godt. Vi gjorde det. Jeg vil have de der. Hvad er alle de der? Har vi fået dem nu?
Vi skal have den der. Sådan. Okay, der var nogen der. Skal vi lige se, om vi kan få dem her? Oh, ja, yeah, baby. Vi skal have alle de her. Jeg ved ikke helt, hvad det er, vi skal have dem. Okay, okay. Skal vi herop igen? Nej, også den der. Skal jeg okay, vi kan bare gå herhen. Vi kan bare være herhen. Hvorfor skulle jeg så lave det der double jump? Okay, okay, okay. Sådan. Okay, hvad skal vi her? Hold øje med de her zipliner om på din rejse. Du kan hoppe over, op på dem, og så kan du bruge dem til at komme videre. Ah. Et æg mere! Hvor er vi gode til at Nej. Hvad fik vi et æg med? Okay, så skal vi herop. Så skal vi herop. Vi skal op til den der ravn. Hvad er du for en? Vi klæder på det. Vi klæder på det. The Inkwell Egg. Du har fundet ægget. Jeg havde allerede fundet det. Read more. Beskrivelsen lyder så mærkeligt. Alle sammen synes ægget ser en lille smule anderledes ud end den næste. Nogle gange er det ikke altså bare et æg. Okay, check. Okay, det har vi gjort. Leave. Er det? Åh, hvad sker der nu? Er ravnen væk nu? Er den onde ravn væk? Den onde ravn er væk. Nej. Det er fint. Herover siger hvem? Er det Booker? Er du okay, Booker? Vi skal... Det er en orm. Det er ikke Booker, det er en orm. Hvor er Booker henne? Og hvor er ravnen henne? Du er ikke Booker, er du? Det er mig, Booker. Jeg sagde det jo! Gudske tak og lov for, at du er okay. Jeg ser, at du har fundet Inkwell ægget. Jeg gad godt vide, hvor det var blevet af. Da du tog den der scroll dernede, så var der en høj lyd, og ægget sprang ud, og Eimer med. Okay. Da du gik, så flygtede det fra sin... Og bla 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 bla. Og Eimer er blevet ond og flygtet. Det er ikke godt. Eimer tog ægget. Hvorfor hedder den Eimer? Det er et mærkeligt navn til en ravn. Hvad kan en ravn ellers hedde? Pippans tog ægget, som vi havde i det her bibliotek, og da jeg prøvede at stoppe ham, så lavede den mig om til en bogorm. Han er stukket af ind i Encyclopædia. Et af de bedste og magiske historier i verden. Og det er muligt at følge efter ham ind i historierne, men jeg kan ikke gøre det som en orm. Men med din hjælp, så kan vi stoppe Pippans og få alle æggene og redde æggeverset. Så kom Kina, når du er klar til dit livs eventyr. Lad os starte med at kigge i Wonderland Grove. Egg Hunt, The Great Yolk Tales. Det er lidt sejt spil, det her. Jeg er lidt spændt på, hvor lang tid det kommer til at vare. Om jeg bare er i gang med et spil, der bare kommer til at vare flere timer nu. Der er mange farver her. Der er meget color correction på herinde. Jeg kan lide det. Wonderland Grove. Okay, så vi ved, der er 45 æg at finde. Jeg ved ikke, hvor mange vi skal finde. Før vi har ligesom fået en hat. Hey, Fiblisse. Fiblisse, hvor er det godt at se dig. Vi skal finde den der grav. Vi skal finde Pippat. Hvad siger du? Velkommen, unge rejsende. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Jeg leder efter æg. Æg, siger du. Jeg har hørt meget om æg. Okay, har du set nogle også? Du kan få spejlæg, du kan få stegt æg, du kan få pocheret æg. Okay, fedt. Hvis du leder efter samleæg, så er der masser af æg her omkring. Snak med det lokale, de skulle gerne kunne hjælpe dig med at finde æggene. Okay, fedt. Fedt, okay, så vi har F, der kan man gøre et eller andet. Descripts, vi kan købe et eller andet her. Vi kan købe en paraply. Den behøver vi ikke lige nu. Vi har en bog, hvor der står noget om Encyclopædia, Wonderland Grove. Ah, se. Hvad er det her? Easterbury Canals. Ser ud. Prøv at se, hvor mange steder der er. At komme igennem. Oh my god. Det var derfor, jeg tænkte, vi skulle streame det. Så kunne vi spille det hele måske. Okay. Så hvad skal vi have? Hvad sker der derovre? Prøv at se den der fugle. Lad os prøve at se. Hvad kan du tilbyde mig, basmand? Hallo. Prøv lige ikke at stå på bordet der. 2 sekunder. Nu gør jeg det også. Sådan. Goddag. Kan du gerne se, hvad jeg har at sælge? Ja, det vil jeg faktisk gerne. Du får bare en paraply. Den koster 500 æg. Vi skal have 500 gyldne æg. Jeg har 29. Så det bliver en lille logo herfra. Det er senere måske. Hey, sommerfugl, hvad med dig? Det er forkert. Hvad kan du? Sommerfugl. Hvis du hopper over på de mærkelige svampe, så kan du holde hoppeknappen ned længere tid. Okay. Ønsk Thomas har sagt det til jer tidligere. Okay. Betyder det, at jeg kan hoppe op på dem her? Hvad? Ui. Okay. Hvad er du for en basmand?
Nej, jeg bliver ved med at trykke på E, det skal jeg ikke. Ja, prøv lige at lade mig at snakke med ham her først. Hej, vær forsigtig. Jeg prøver at holde øje med fiskene. Okay. Skram. Der er en, der døde. Hvad sker der her? Jeg tror ikke, det er meningen, vi skal her. Jeg er ikke sikker på, at det er meningen, vi skal her. Jeg tvivler på det. Der er et hus derinde. Kan vi... Vi skal nok ikke den vej, skal du se, Basman. Kom, vi følger vejen her. Vi følger vejen, så det var meningen, vi skal gå. Hvad er det helt præcist, jeg kan med dig her? Ses bare senere, så. Gå herover. Vi går herover, mand. Så sker der noget herinde. Se her. Der er magiske æg. Dem tager vi dem der. Haps. Nu har 34 æg. Nu mangler vi kun 466, for at vi kan få paraplyen. Der skal også have det der æg. Jeg skal have alle de her æg her. Giv mig alle de her æg. Hvad kan vi herinde? Okay, ikke noget. Fedt, mander. Se, er der nogen, vi kan snakke med her? Der må være nogen, vi kan snakke med, som kan fortælle os, hvor vi kan finde... Se de der svampe der. Vi kan snakke med den her. Cool. Et brækjern. Ej, giv mig brækjern tilbage. Hvad kan vi med det her? Hvad er den der? Okay. Så der er nogle ting her. Og når jeg fjerner dem, så forsvinder de. Fedt, mander. Lad os lige prøve at tage brækjern her. Vi skal altid have et brækjern. Man går aldrig i vejen med et brækjern. Hvad skal der hen? Kan vi gå igennem den her? Nix. Der må være et eller andet, vi skal have. Der må være nogen, vi kan snakke med, for at få en eller anden form for quest her, ikke også? Kan vi komme her og snakke med nogen? Det er nej. Kan vi ikke. Vi snakker med sommerfugle der. Hold op. Hallo. Nej. Sommerfugle, hvad vil du sige? Sikke et mærkeligt dyr, du er. Sig lige måde. Alle dem, jeg møder her, er enten insekter eller en lille smule skøre. Du er ikke en insekt, er du? Nej. Fedt, mander. Jeg var også det der. Det er den der frø der. Hvad kan vi her? Jeg mangler ligesom, der sker et eller andet. Hvor til den der? Okay, så lige nu samler vi bare de her. Vi skal have de her magiske æg. Dem skal vi have, fordi det er dem, vi skal bruge til at købe paraplyen, som vi åbenbart skal have senere her. Kan jeg komme ind nogle af de steder? Hallo, Thors. Du ser ond ud. Hvorfor gør du det? Bill Thomas. Hej. Okay, fedt. Hej selv. En magisk tekan. Fedt, mander. Nu har vi den også. Vi har os. Nej, vi skal den der. Du fandt tag på et æg. Det var et mærkeligt æg. Vi gjorde det. Vi har fundet et æg mere. Det er min, den skal ikke tage. Okay, vi har fundet et æg mere. Jeg har ikke helt fundet ud af, hvad vi skal nu. Jeg har snakket lidt med sommerfuglen dernede, og den siger, at der er en lille bitte by herinde bagved et eller andet sted. En lille bitte by. Så den skal vi ind og besøge nu, fordi den skulle være en lille bitte by med små huse og små... Se der! Du for en. Kan jeg komme den? Hvordan kommer den? Hej. Ja, hej selv. Hvis du kan komme ind igennem døren, så er du mere end velkommen. Men lad mig prøve på noget, hvis du er for stor. Hvordan kommer det ind? Jeg vil den. Jeg har et brækjern. Kan jeg bruge det? Jeg har stadig ikke fundet ud af, hvad jeg skal bruge det her brækjern til. Vi har det bare. Okay. Så hvis... don't step on the Romo Wrath. Hvad vil det sige? Van Romomi Wrath. Jeg gør det. Hvis jeg ser en, så træder jeg på den, så er det sagt. Der er flere af de her. Så lige nu følger jeg bare dem her. Fordi dem skal vi bruge. Jeg tænker, at de ligesom leder os derhen, hvor vi skal. Formentlig. Vi kan snakke med ham her også. Ham vil vi gerne snakke med. For eksempel. En dag så bliver en smuk sommerfugl, og så vil alting være meget bedre. Okay, fedt. Denne her vej, og så står der den her vej. Jeg har muligvis fundet et æg mere, hvis vi lige kan komme igennem her. Jeg tror, vi har fundet et æg mere herinde. Kan se det der? Det er teapot æg. Det har vi da fundet en gang, har vi ikke? Lige meget. Det havde vi fundet en gang. Gå, tror jeg. Så, okay, der var en, der døde der. Hvordan kan man dø her? Hvad er det, folk dør af? Se, jeg ved ikke, har vi været her? Jeg tror ikke, vi har været her. Nyt sted. Se den store gris! Hej med dig. Use pepper. Det vil jeg gerne. Hvordan gør vi det? Kan jeg ride på den, eller? Nej. Hvad kan man dig? Hej, Aløjsovs. Han er den gale hatter. Har du med gær det nu? Han er en kæmpe gris. Han er den sødeste gris, du nogensinde kommer til at møde. Fedt, matter. Med mindre han spiser dig, ligesom ham den ud tidligere dag. Super, så lad ham lige være. Han er meget følsom. Så lad være med at gøre noget, som får ham til at snyse. Nys. Okay. Hvis use pepper. Så hvis man har peber, så kan man få ham til at nys. Så hvis vi kan finde peber et sted, så kan vi få ham til at nys. Men hvor i alverden skulle jeg finde peber fra? Kan vi se peber noget sted? Jeg kan komme her. Sker noget her. Hej. Kuk. Der er ikke peber der. Der er ikke peber der. Så her er der masser af gulerødder i hvert fald. Det er jo bare skønt. Fandt ud af at give den peber.
Sådan, nu nyser den. Hvad sker? Den nøs ham ud. Ham den åd tidligere. Now to the Harlem Shake. Wow, det var vildt vanvittigt. Tak fordi du fik mig ud af grisens mave. Selvfølgelig, mand. Det var så let. Så vi fik den til at nys. Og så... Okay, så vi har en quest for dronningen, der handler om, at vi skal finde ud af, at alle har fået deres invitationer til... til hendes fest. Jeg ved ikke helt, hvad vi gør, men vi fik en af dem der. Jamen, vi har kun en af dem. Prøv at se, kan vi gå i? Kan vi se quest noget sted? Party? No. Quest. Er der en quest eller noget sted? Den der. Der. Find the attendants of the queen's party and give them their invitation. Okay, det lyder jo nemt. Men, men kan jeg komme det nærmere? Hvor er de henne, for eksempel? Det kunne jeg godt tænke mig at vide, spil. Det kunne jeg rigtig... det er ikke dig. Det er slet ikke dig. Så vi skal finde alle dem, hun har inviteret. Skal du flyve sådan efter? Hvem? Jeg er ikke helt sikker på, hvem du er. Du følger meget efter mig lige nu, vil jeg sige. Kan vi gemme os? Det tror jeg ikke, vi kan. Så hvis vi kan finde alle 15, så får vi en eller anden reward. Hvad er det så, jeg vil sige? Er det her en af dem? Hey, kom, Kien. Kan jeg hjælpe dig med noget? Ja, skal du have en invitation, eller? Jeg har pause lige nu. Hvad farve er springvand inde i byen? Nå, det kan jeg ikke huske. Var det lilla? Åh, jeg tror ikke, det er rigtigt. Prøv igen. Var det blåt? Åh, det tror jeg heller ikke rigtigt. Var det... den der farve? Hvilket var det? Nej, sorry, that's wrong. Damn it! Hvad så nu? Så er jeg tilbage her. Det er da lilla. Prøv at se, det der springvand. Det giver ikke nogen mening. Nu stopper det. Okay, så vi har 12 slag til at få bolden gennem alle ringene. Dammit, det var ikke særlig godt, det der. Hold nu. Kan jeg godt. Sådan der. Sådan der. Rammer vi den nu? Dammit! Det er fint. Nå. Sådan den der. Den er vej. Og så skal vi herover. Det er godt, det der. Det er rigtig godt. Dammit, vi skal derover nu. Okay, det er jeg. Nå. Vi har 3 ringe tilbage, vi skal igennem. Det er jeg. Det er godt, det der. 2 ringe tilbage. Sådan. Bup. Sidste. Vi har gjort det. Med slag tilbage. Vi har gjort det. Hvis der er noget, vi er gode til, så er det her. Det vil jeg ikke. Okay, så vi har gjort det. Vi har vundet. Så nu, hvor mange kommer det til festen lige nu? Hvor mange har... vi har fået 5 ud af 5 nu. Prøv at se det sted. Det er mega cool. Hvad med dig? Har jeg snakket med dig? Skal du også med til festen eller? Nej. Okay. Ja. Bla. Nu snakker de bare løs om et eller andet. Okay, så ham er fanget i fængsel inde i labyrinten. Og kun hvis man er rigtig god til at stave, kan man få ham ud. Så det er lidt spændt på. Vi prøver at hjælpe ham. Vi skal stave rigtig godt for at få ham ud. Jeg ved ikke helt hvordan. Hallo? Talk, hvor er låsen den? Hvor er... er der overhovedet en lås her? Du er en mærkelig slags hund. Jeg kan ride på den! Det er da mærkeligt. Får jeg så alle de her ting? Så kan vi bare sidde her. Vi kan gå... okay, det er alligevel pænt lang tid, hvis vi skulle AFK dem alle sammen. Hvad kan vi herinde? Goddag. Hvis du... vi har brug for, at du finder bolden 3 gange i stræk. Du har tænkt dig at lave tricks her. Okay, hvad gør vi det? Hvordan skal jeg vide, hvad for en den er under nu? Jeg har ikke set dig gøre noget. Oh no. Det var den forkerte knap. Eller kop. Jamen, jeg kan ikke se nogen bold. Er den der? Nej. Hvor er bolden? Jeg så ikke nogen bold før. Okay, så bolden er der. Okay, nu har vi den. Nu skal bare følge den her. Hæ? Er det? Nej. En gang. Hold øje med den. Nej, hvad skete der? Var det den over? Nej. Crap, han stod mig. Okay, vi skal finde den 3 gange i træk. Nej, nu glemte jeg at se. Nu, okay. Okay, jeg glemte at se. Den her gang har vi den. Dig? Det er den her. Kom nu. Dammit! Okay, hvis vi kan finde bolden en gang mere, så har vi den. Nå. Det er. Nej! Vi finder den aldrig. Okay. Ja. Yeah. Vi gjorde det. Vi fandt bolden 3 gange i træk. Fordi vi er awesome. Hvad så nu? Hvad har jeg vundet? Du fandt jolka-ægget. Sådan. Skal du med til festen egentlig? Det skal du ikke.
Okay, så vi fandt et æg mere, fordi vi gættede den rigtige træning af træk, og den her mærkelige hund render stadig rundt her. Skal vi så bare ned samme vej, vi kom? I ved selvfølgelig ikke, hvad for vej jeg kom, fordi jeg hoppede op før. Men okay, så vi lige nu er status, at vi har 5 ud af 5 gæster. Vi har fundet 2 æg, og det er pænt svært. Det er pænt svært at finde alle de ting, vi skal finde. En farveblyant. Vi har fundet 1 ud af 3 farveblyanter også nu. Ikke skub til kopki. Man tager lige ved noget. Kan vi komme herop? Selvfølgelig kan vi det. Jeg hopper op. Det er det der. Er det træet, der tisser? Træet tisser ned på det hele. Så lige nu, vi er på 8 gæster nu. Vi har 8 ud af 15 gæster nu. Isipis, lad mig sgu i der. Jeg ved ikke helt, hvor vi er vej op nu, men vi er højt oppe. Vi er mega højt oppe. Jeg har sådan en helt... Vi kan ikke komme derud. Jeg tror, det... Nå, det kan vi ikke. Øv. Jeg har sådan en her fans efter mig. Vi kan ikke komme herud. Kan vi ikke det? Kan vi herop? Jamen, okay. Det er ikke meningen, vi skal helt op måske. Der er de her æg, man ligesom kan følge, som ligesom gerne skulle lede din vej. Okay, fedt. Jeg fandt aldrig ud af, hvordan jeg fik ham her ud af det her fængsel hen. Så vi kan finde ham igen. Jeg har ingen af mig, vi får ham ud. Det er meningen, vi skal få ham ud på en eller anden måde. Han er herovre. Han er herovre et eller andet sted. Nej. Han er her. Jeg ved, hvor han er. Hvis jeg er god til noget, så er det at finde ham derinde i fængslet. Ja, han er her. Jeg ved ikke helt, hvordan vi skal få ham ud. Jeg kan ikke hjælpe ham ud. Jeg kan godt hoppe ind til ham jo. Men jeg ved ikke, hvordan vi skal få ham ud herindfra. Ja, der er kongen. Goddag, unge. Vil du hjælpe mig med en lille tjeneste? Okay, det vil vi gerne. Ja, der er kongen. Du ser, jeg kan ikke blive færdig med at male alle de her roser hele vejen herop. Fordi du er så lille måske. Måske kunne du gøre det fra der, hvor du står. Det kan godt være, selvom jeg står godt nok herop. Gå over floden og kast tomater på roserne og mal dem røde. Det vil betyde alverden for mig. Okay. Hvor er roserne hen? Er det en rose, det der? Den er svær at styre, den er. Vi tror, vi fik en af dem. Den er helt vildt svær at styre. Hvorfor er det? Jeg står lidt mærkeligt og kaster, vil jeg nok våge at påstå. Der, den har vi. Den har vi. Sådan. Vi mangler 4. Den har vi. Den er god, den der. Den er god, den der. 3 roser tilbage. Vi har 6 forsøg. Den er god, den der også. Det er helt vildt svært at ramme musen. Det er totalt ustyrligt lige nu. Why? Kom nu. Der, den er god, den der. Den er også god. Så hjælper vi jer, der konge her. Nej, rammer vi den der? Nej, vi missede en! Okay, men vi kan godt. Vi kan godt. Kom nu. Der. Vi har den der. Vi gjorde det. Og så der, du har fundet et malet roseæg. Vi fik et æg mere. Skal du inviteres med til festen også, eller er du good der, eller det ved jeg ikke helt. Fordi du er lidt svær at snakke med. Sådan, kan vi snakke med dig overhovedet? Jeg tror, vi har... Okay, vi har gjort det. Jeg prøver stadigvæk at finde ud af, hvordan jeg får ham her ud af fængslet henne. Jeg ved ikke... Jeg har været deroppe for at se, om man måske kunne hejse et eller andet ned til ham, eller sådan noget. Men jeg ved heller ikke, hvor den der låsen snakker om er henne. Så der er det. Så det arbejder jeg lidt smule videre på. Der er flere ikke der i hvert fald. Og så skal vi have fundet resten, som kommer til festen. Men jeg tænker, at han nok er en af dem jo. Okay, vi har muligvis bugget questen. Fordi at jeg har den ikke mere. Jeg prøvede at snakke med dronningen igen, og jeg har ikke fået den igen. Til gengæld har jeg fundet ud af, hvordan man krymper sig nu. Der var en tekop over ved dronningen. Og nu har vi krympet os. Det betyder, at gå ud fra, at vi er kommet herind. Min fans kan ikke følge med. Kig med. Det er kun ved. Vi er inde i krympeland nu. Vi er inde i bitte land, som vi også kalder det her. Og så skal vi finde ud af, hvad der er herinde. Jeg tror ikke, vi vil lave questen, fordi som vi ser, så er den er væk. Til gengæld så mangler vi kun at finde én farveblyant. Så der er det. Så hvad kan vi herinde? Vi kan ikke gå derinde. Der er en brønd der, vi sikkert kan falde ned i og blive væk i. Der må være nogle mennesker herinde jo. Der må være nogle Robloxians herinde, vi kan snakke med. Finde ud af, hvad der er op og hvad der er ned. Nu er vi i hvert fald helt ud sted. Det skal vi da også have, den der. Hvad sker der? Derfor sagde jeg, baby. Får vi alle de her æg her. Vi mangler også stadig en del, hvis vi gerne vil have 500, hvor vi kan købe den der ting der. Der må være et eller andet herinde, vi kan, som vi ikke kunne før, ikke? Dem deroppe skal vi snakke med. Det bliver godt der. Prøv at se, hvad vil du? Hallo, kom tilbage. Hvor skal du hen? Goddag der, lille menneske. Hej med dig. Er det her din ven? Nej. Han bliver holdt som gissel. Hvorfor gør han det? Jeg mener, prøv at se, hvor stor han er. Eller hun er. Hun kan umuligt blive sluppet fri herinde. Du kender reglerne. Hvis man er for stor, må man ikke være herinde. Okay, det er meget strenge her. Måske kunne du ud og finde noget, som du kunne bytte os med. Vi vil have en shrubbery. Hvad er det? Det er jeg nødt til at google. Kan du fortælle mig, hvad shrubbery er?
Goddag, Uzi. Godt at se dig. Okay, så vi skal have fundet et strawberry. Der er ikke nogen idé om hvad. Hvad? Åh, oh, nej. Skal jeg virkelig til at google det? Ej, jeg har fået at vide, at den her grønne klump, som vi havde fundet en gang, at det er det, der hedder det, der er strawberry. Så hvis nu afleverer den her. Værsgo, er strawberry. Så har vi befriet ham her. Pænt nice. Pænt nice. Vi gjorde det. Goddag. Så er du her med inviteret til fest. Tusind tak, Uzi. Det kan jeg ikke være. Okay, så vi løser questen. Vi har fået questen igen i øvrigt. Vi har 5 ud af 5. Jeg mangler stadig de fleste af dem, jeg havde fra før. Så dem tror jeg lige, jeg laver igen. Og så ser vi, at vi kan lave hele questen. Det kunne være meget fedt. Jeg ved stadig ikke, hvordan vi får ham ud af fængslet. Som er en i labyrinten. Det er en lille smule spændt på, om nogensinde kan lade sig gøre. Men det finder vi ud af. Nu klarer vi i hvert fald lige dem, vi havde klaret en gang. Og så ser vi lige, hvor mange vi mangler. Jeg ved, om man kan bruge brækjernet til noget. Goddag. Du gjorde det. Tusind tak. Nu kan jeg komme til festen. Okay, så det var det, brækjernet skulle bruges til. Nu har vi i øvrigt 11 ud af 11. Brækjernet skulle bruges til at bryde låsen op her. Ja, kan I se det? Kan I se det? Se, vi mangler kun 4 nu. Det har taget pænt lang tid, og så videre. Men jeg er ikke givet op endnu. Vi skal gøre det. Vi skal finde alle 15. Det bliver awesome. Jeg ved ikke, hvad vi får, men vi får et eller andet sindssygt. Jeg glæder mig. Det er vigtigt, at man ikke... Jeg kommer til at tage portalen til næste område. Det er vigtigt, at man ikke gør det, før man har lavet questen. Fordi så mister du din progress, og så går du starte forfra. Og det er der ikke nogen, der synes sjovt. Der er ikke nogen, der synes sjovt at starte forfra. Men vi mangler 4. Dem klarer vi. Easy peasy, lad mig skulle sige. Oh. Er det her den sidste, vi mangler? Jeg tror, det er den sidste, vi mangler, dude. Er klar? Builder boy. I must have dozed off. What's up? What's up? Du er inviteret til fest, man. Vi har gjort det. Alle 15. Inviteret til fest nu. Nu skal vi bare tilbage til dronningen og have vores kæmpe store belønning, som jeg går ud fra er et eller andet mega sejt ting. Det er lige herinde, mand. Vi har gjort det. Vi har klaret første del af æggejagten. Lige straks i hvert fald. Vi skal snakke med dronningen. Dronning, hvad siger du til det? Jeg har... You got the treasured egg of Wonderland. Jeg ser, alle gæsterne er blevet inviteret. Her er en ekstra belønning. Vi gjorde det. Hvad fik vi? Hallo? Hvad fik vi? Fik vi noget fedt? Åh, vi må have fået noget fedt. Vi fik noget fedt. Anyways, der er meget mere æggejagt, hvis I godt kunne tænke jer at se mere. Men jeg tror kun, man kan spille i påsken. Så hvis I godt kunne tænke jer selv at spille det, så er det altså nu, I skal gå ind og spille. Der er link til det lige ned i beskrivelsen. Uanset hvad, tusind tak fordi I så med. Jeg håber, I når vi ses i næste video.